Skål. Skål. Skål, du gamle mor. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det søndag, og jeg har kæmpe søndagshumør på. Altså, jeg plejer bare at lige en udskidt æblegrød, når det er søndag. Det, der er lidt atypisk, det er, at jeg får Mike på besøg i dag, og han skal faktisk være her i nogle dage herovre i København. Så jeg må hellere til at komme op og gå i gang. Jeg har ikke lavet en fløjtende fis den her weekend. I går var det lørdag, og jeg lavede så meget. Det eneste, jeg faktisk har brugt min tid på, det er at prøve at sortere alle mine billeder fra min iPhone helt tilbage i 2015. Og så er jeg begyndt at lave mapper ind i Google Photos og sortere alle mine billeder og feriebilleder. Og så har jeg en kæmpe harddisk med til København, hvor alle vores familiebilleder er, fra da jeg var barn. Jeg har ikke engang turde åbne den harddisk endnu, fordi det tager fucking lang tid at sortere de der billeder. Jeg er ikke engang færdig med min iPhones billeder endnu. Jeg har ikke noget wifi herovre, så jeg bruger mobildata, og det trækker sygt meget, fordi jeg uploader og downloader og ligger på harddisk og uploader og downloader. Men det er mega hyggeligt at se alle sine gamle billeder. See ya in a bit. Det er lige nogle timer senere, jeg har været i bad. Jeg har været skiftet sengetøjet, og så vil jeg lige ordne mit hår. Det er stadig lidt fugtigt. Jeg kan bedst lige faktisk at frisere det. Jeg føler næsten lidt for tørt til at blive børstet, men nu gør jeg det. Wow, hører de også det? Det lød kraftigt, som om jeg flækkede børsten. Nå. Og så tænker jeg lige, at jeg vil vise, hvad for nogle hårprodukter jeg bruger. Det jeg plejer at gøre, når jeg har vasket mit hår, det er, at når det lige er tørret en lille smule. Det vil sige, hvis det er for tørt, så føler jeg, at jeg børster alle mine krøller ud. Og det føler jeg lidt har gjort. Men jeg har brugt den her i sindssygt lang tid. The Ordinary Hair Care. Og den tager jeg egentlig bare en god duns af. Og så bare op i skildningen. Bum, bum, bum. Og så drypper jeg bare ned. Jeg kan mærke, det løber. Lige så var det ikke blevet ned i hovedet. Så tager jeg egentlig bare børsten, og så friserer jeg det med ned i håret. Bum. Og det gør jeg egentlig bare, hver gang jeg har vasket hår. Og så plejer jeg faktisk altid kun at vaske mit hår om aftenen, når jeg skal i seng. For jeg hader at gå rundt med vådt hår i løbet af en dag. Og så når det er tørt, så plejer jeg at tage this one. Den er for fucking god. Det er sådan noget antifrizz. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er. Det er i hvert fald bare noget, jeg putter i mit hår, fordi at det er virkelig, virkelig godt. Og det dufter. Legendarisk. De dage jeg ikke vasker hår, er jeg begyndt at bruge den her ret ofte. Bare fordi jeg vil gerne have en masse olie i, for jeg hader, når det bliver sådan helt frisset, eller hvad det hedder. Så fordi at jeg skal noget nu, og har sådan lidt halvfugtigt hår, så sætter jeg faktisk altid mit hår op i en knold. Fordi at når det er lidt halvfugtigt, så bliver det helt vildt gruset. Hvis jeg går ud nu med hængehår, så kommer jeg til at ligne en, jeg ved ikke, en røv med øre. Og så laver jeg sådan en knold her, hvor jeg twister håret. Jeg kører det sådan rundt i sådan en pølse, og så kører det op, fordi det holder ligesom håret samlet uden at filtre det. I kan lige se sådan en pølseknap. Og så er jeg good to go, og jeg ved, jeg kommer til at hade mig selv for at sidde og redigere det her, fordi jeg synes, jeg er ugly as fuck uden makeup på. Men det er søndag, og jeg magter ikke at tage makeup på. Men nu vil jeg lige så stille gøre mig klar, og så tror jeg, jeg vil gå ned til hovedbanegården og mødes med Mike, så jeg ligesom kan få nogle skridt i benene, fordi at når man har så stillesiddende arbejde, som jeg har, så prøver jeg virkelig at gå så meget som muligt, eller så føler jeg mine organer går i dvale. Howdy, howdy, jeg har lige så solbrillen på. Jeg er virkelig i tvivl om det her vejr, vi kører for tiden. Fordi nu skinner solen, men det lyder som om det blæser fucking meget. Jeg har allerede prøvet at have min forårsjakke på, og det synes jeg var lidt køligt. Så nu bliver det altså stadig vinterjakken. Så må man bare have den åben. Vi tænker lidt at tage på riffen, og det er ude i vandet, så der kan jo godt være fucking koldt. Nu går jeg ind til fodboldgården for at få noget motion, og så vil jeg mødes med Mike Mester Madsen. Stop. Kommer vi her med vores natterpose? Natterpose. Positiv? Ja, og strandanker. Jeg skulle ikke så galt med vinden her, synes jeg faktisk. Nej, der er en good vibes. Jeg skal have sådan en her til at starte med. Hvad skal du have? Bajs. Åh, oh, så en bajs der. What a life. Så. Jeg ved ikke engang, om jeg kan se mig. Jeg har bare en lille gang. Skål. Skål, du gamle. Skål med mig. Det er sgu da nice, det her, hva'? Det er fedt. Look at this bad boy. Det er sgu hurtigt effektivt. Ja.
Kæft, det ser godt ud. 110 eller sådan noget, ikke? 125. Det er meget, du får. Ja, jeg synes virkelig også, at jeg får meget for penge her. Det ser altså fucking fed ud, det her. Du lægger kødbånd op. Du går dog flot. Den er fucking stor, den her burger. Mm. Kan den noget? Åh, oh, det er godt. Den er så god. Nej. Okay, det er så pittesnart. Nå, den er meget mørk. Ja. Sådan, mand. Ej, kæft, en ordentlig basse, du har med dig. Skal jeg lov dig for? Shit, jeg er rød i hovedet. Det er fordi, jeg er træt, og vi har været udenfor. Nu er klokken 22:23. Jeg fik en besked. Hvem skriver til mig? Vi vil snart gå til køjs. Mike Madsen, han skal jo med på SF i morgen og lave work. Ja, det tror jeg skal. Så jeg tror, vi går på arbejde klokken 8, og så er der lige 50 minutter skurgang. En flat tur. Gør du? Ja. Og så er det bare just another day tomorrow. Lige præcis. Med arbejde. Ja. Eller et sidearbejde til mit rigtige arbejde. Men det er fint. Godnat. Og så godt. Bye.